Hej og velkommen til denne meditation, der hedder Det knuste hjerte. Det er en meditation, der kan hjælpe dig til at finde healing og heling efter at have oplevet hjertesorg i kølvandet på et smertefuldt brud med en kær person. Hjertesorg er en naturlig del af livet, men det kan være udfordrende følelsesmæssigt at skulle gennemgå den rejse. Denne meditation er skabt med det formål at hjælpe dig til at finde indre ro og heling i en tid, hvor dit hjerte føles sårbart. Når vi på den ene eller den anden måde oplever tabet af en elsket, så kan smerten føles overvældende, og det kan føles som om vores hjerte er splintret i 1000 stykker. Men dybt inde i os selv findes der en kilde til styrke og healing, som vi kan tænde og nærme os igennem denne meditation. Denne meditation er en hjælp til, at du kan genopdage denne indre styrke og begynde rejsen mod at hele og genopbygge dit hjerte. I meditationen vil vi fokusere på at finde indre fred, forsoning med smerten, tilgivelse, både over for den anden person og over for dig selv. Vi vil skabe et rum for selvomsorg, kærlighed, hvor du kan begynde at samle de knuste brikker af dit hjerte og genoprette balancen i dit sind og i din sjæl. Husk, at heling tager tid og det er en personlig proces. Denne meditation er en støtte undervejs i din proces. Og du kan til hver en tid vende tilbage til meditationen så ofte, som du har brug for det. Så velkommen til. Her, hvor du kan arbejde med at genopbygge dit hjerte og genfinde indre fred. Start med at sørge for, at du sidder godt eller ligger behageligt. Hvad der føles allermest rart for dig. Et sted, hvor du kan sidde eller ligge uforstyrret i den tid, meditationen varer. Og sid eller lig så i en stilling, hvor du bare kan begynde at slappe af. Kan begynde at give slip. Og det eneste, du skal gøre lige nu, det er bare følge din vejrtrækning. Tillad roen at begynde at bevæge sig ned igennem din krop. Hele vejen ned. Og for hver udånding, der slapper du lidt mere af. Bare giver lidt mere slip. Blot følg din vejrtrækning. Og lad den være naturlig og afslappet. Træk vejret ind og ånd ud. Så blot fortsæt med at følge din vejrtrækning. Og for hver udånding, der tillader du dig selv at give lidt mere slip. Gå lidt dybere ned i roen. Bare vær opmærksom på oplevelsen i hver en indånding og hver en udånding. Mærk, hvordan luften fylder dine lunger. Hvordan maven hæver sig og sænker sig. Hvordan roen begynder at brede sig. Ind i hver en muskel, hver en celle. Hvor afslappende det føles bare kunne være til stede, nærværende i dine indåndinger og dine udåndinger.
Og fortsæt med denne rolige vejrtrækning. Og fokuser på den vidunderlige, livsbekræftende proces det er at kunne trække vejret. Træk vejret ind og ånd ud. Og skab nu et sted derinde i dig, dit indre rum. En plads til at kunne give slip på enhver tomhed og smerte forbundet med det menneske, der ikke længere er en del af dit liv. Vær åben for at byde alle følelser velkommen ind i dit sind, ind i din krop. Lad følelserne strømme ind som en bølge, der bare fylder hver en celle derinde i dig. Det kan være de glade følelser, det kan være de triste følelser. Observer. Accepter. Og tillad følelserne at træde ind i dit indre rum, uden nødvendigvis at du træder ind i dem, men bare lad dem være der. Hvad lægger du mærke til? Nu vil jeg gerne bede dig om at derinde i dit indre rum. At lade de positive følelser træde foran. De positive følelser i relation til dette menneske, den du har mistet. Hvordan føles det? Hvor mærker du det henne? Og læg mærke til, hvordan det føles derinde i dig. Er det en fornemmelse, der spreder sig i hele din krop som en varme? Føles den som en kærlig energi, der omfavner dit hjerte og fylder dig med en følelse af dyb kærlighed og fornyelse? Følelse som om, at livet er fyldt med muligheder, selv uden den du holder af ved din side. Følelse som om, at denne forandring i dit liv nu er chancen for, at du kan vokse, gå på opdagelse i dig selv. Og måske kan du identificere det område af din krop, hvor du mærker den største forvandling lige nu. Fokuser på denne følelse og træd dybere ind i den. Og lad den strømme igennem hver en celle i din bevidsthed, din krop, i dig. Og mærk, hvordan den bringer dig nærmere
En følelse af indre fred, fornyet styrke. Vær åben over for enhver følelse, der opstår. Lad den bringe dig tættere på din indre healing og heling. Healing er en smuk proces, og du er på vej mod at finde et lys og kærlighed i dit hjerte. Smerten og længslen har fyldt i lang tid. Så jeg beder dig om at fokusere på de bedste øjeblikke, som du har haft med dette menneske, du har mistet. Se alle minderne som en gammel film. Alle de glade tider, alle de triste tider, de ting I har oplevet sammen, de ting I har sagt til hinanden. Det I har delt, og det I har haft hver for sig. Lad minderne komme, og tillad et smil at breder sig på dine læber. Ingen kan tage disse minder fra dig. De er virkelige. De er håndgribelige. Tænk på alle de glade stunder. De gode tider. Latteren, glæden. Spændingen. Disse minder vil være hos dig, så længe du har lyst til at huske. Kostbare, gyldne, uerstattelige minder. Tag nu et par dybe vejrtrækninger, hvor du trækker vejret helt ned i maven og ånder ud. Og bliv nu opmærksom på et hvidt lys, der strømmer ned igennem dit kronechakra, lige der på toppen af dit hoved. Læg mærke til denne hvide, skinnende, stærke energi, der begynder at fylde dig op, oppefra og hele vejen ned igennem hele din krop. Læg mærke til, hvordan den, jo stærkere den bliver, nærmest fylder dig op som den mest strålende og glimtende stjerne. Den helende energi, der kommer oppefra, fra universet. For hver indånding bliver energien endnu stærkere. Den bevæger sig ind i hver eneste celle, hver eneste krog, hver eneste del af dig. Læg mærke til, hvordan den bevæger sig ind
i dit hjerte. Ind i det knuste hjerte, der har brug for healing og heling. Lad det hvide lys fylde dig helt op. Lyset, energien, direkte fra universet, og ved, at du aldrig er alene. Universet er der for dig. Blot bed om den hjælp, du har brug for. Den healing, der er nødvendig. Det er en del af det at være en menneske, at på et eller andet tidspunkt i livet er det nødvendigt at bryde med en, der er elsket. Det kan være en længere proces, der går i gang i os selv. Når hjertet igen har brug for at hele. Det kan være svært at miste. Men det er også en helt naturlig del af det at leve. Og mens du fortsat bliver fyldt op af det hvide lys, så send en tanke ud. Bare der, inde i dit sind. Jeg har til hensigt, at den helende kraft fra universet helbreder mit knuste hjerte. Jeg har til hensigt at blive hel, så jeg igen kan møde livet og alle dets prøvelser med energi og tillid. Jeg er stærk. Jeg er elsket. Jeg vil have min fulde styrke. Jeg vil skabe nye forhold og relationer, som kan være stærke. Jeg vil kunne udleve mit fulde potentiale i lyset fra universet. Fyld nu dine lunger med den hvide energi og mærk, hvordan det fylder dit hjerte. Hvordan dit hjerte bliver stærkere for hver indånding. Lad dit sind være fyldt med de gode minder. Og giv sind og krop den tid, det har brug for til at hele. Der hvor du igen har genvundet din fulde balance og glæden i livet. Du har ret til at leve et lykkeligt og opfyldt liv.
Du er et fuldkomment menneske i dig selv. Giv dig selv lov. Dette er en del af din rejse i livet. Og du vil bevæge dig fremad mod nye mål, nye oplevelser, ny glæde. Knuste hjerter kan hele. Brug lyset fra universet. Brug de gode og de glade minder. Kig på livet foran dig. Alle de ting, der venter på dig. Al den læring, du har fået med dig, sammen med den, du har mistet, det gør dig stærkere. Hvordan du kan bevæge dig fremad mod nye horisonter, nye håb. Der, hvor du har resten af livet foran dig. Der, hvor du er i live og kan rejse dig igen. Flyt så opmærksomheden til din vejrtrækning, og blot følg din vejrtrækning. Og begynd så at flytte opmærksomheden til rummet. Mærk underlaget der, hvor du sidder eller ligger. Og når du er klar, så åbner du øjnene. Tag en dyb vejrtrækning helt ned i maven og puster godt ud. Og lige brug et øjeblik på at reflektere. Reflekter over de gode minder. Reflekter over, hvad du fik med dig fra denne meditation. Hvordan det føles nu i forhold til før. Og måske er det lige nu meget nemmere at tænke på det menneske, du har mistet. Tak fordi du lyttede med. Og hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så håber du lige har lyst til at trykke abonner. Det er gratis. Og det er det, der er med til, at jeg hver uge kan lægge nye meditationer ud. Du er også altid velkommen til lige at skrive en kommentar, hvad du fik med dig fra denne meditation. Tak fordi du lyttede med. Og have en fantastisk dag.